står nu er, de går og venter på dig. De ved godt, du kommer. Hvad er det, du er bange for? Er det de der tatobøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor langt skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, eller så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg kan hjælpe dig. Med hvad? Jeg forstår, du skal hjælpe den der. Bergerne har fucket med os, man. Hvad snakker du om os? Hvad? Hvem? Du skylder mig en fucking penge, man. Fuck mig, man. Er du klar over det alvor, det her? Hvis det er grunden til, at alle jællerne ikke har på dig endnu, så skulle det fordi, den gamle han har noget andet over dig. Skaffe de penge.